Christoffer Laursen. Sidste træning før morgendagens kamp i Skjern er overstået. Du så ualmindelig skarp ud. Er det det, vi kan forvente at se i morgen i Skjern Bank Arena? Det kan man da have lov til at håbe. Jeg synes, vi har en god træning i dag, og føler os klar til morgen. Hvad er det for nogle tanker, der går igennem hovedet af dig, før du skal hjem på din gamle hjemmebane efter tre år i Skjern? Men der er ingen tvivl om, at det bliver specielt, men det er vel fire måneder siden, jeg spilte der sidst, så det er en ny bane for dem også, så det bliver spændende. Jeg glæder mig, men det var sidste år, nu er det Skanderborg. Har vi en chance for at drille favoritterne lidt, tror du? Vi har en chance. Vi er nok ikke favoritter, men jeg tror på, hvis vi rammer et højt niveau, og de ikke gør, så har vi en chance, men der er ikke tvivl om, at hvis Skjern spiller på toppen, så får vi det rigtig svært. Men det er mange gode venner, du skal over og sige hej til i morgen. Ja, det er nogle fantastiske gutter, jeg har spillet sammen med de sidste tre år, så dem glæder jeg mig til at sige hej til igen.